Ja, så har de Preben lidt at styrke sig på i Mexico. Hvis du skal til Mexico, hvorfor har du så sådan nogle korte ører? Det er fordi, jeg ikke gider at høre. Du kan jo bare spise det gule kort, så. Ikke? Det er din tur. Er det rigtigt? Det her, det kører jeg på ryggraden. Lad os se. Hold lige op med. Hvorfor gør du det? Hvor fanden gør du egentlig det for? Tak skal I have, men... Jeg tror, hvis jeg har... Jeg er den eneste, der ikke laver fejl. Nå, sådan er det altid. Tak skal I have. Så har jeg vist, hvad jeg skal bruge. Vi ses i Mexico, drenge. Farvel, kære. Skal jeg ikke sponsere jeres kanin? Spacer en tur med den. Farvel, kære. Skal jeg sponsere jeres kanin? Det er ikke nogen hund, det er en kanin.